Så spiller vi Bornholmervalsen. Danmark har fra naturen fået en helt uvurderlig gevinst. Fyn og Jylland og Sjælland og Lolland Falster og så ikke mindst Bornholm, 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 du min dejlige ferieø. Bornholm, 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 ved den herlige Østersø. Mit Bornholm, lille piger er så kønne, lige fra Sandvig til Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak for ferie og glæder, min ven. Bornholm, vi vil mødes igen. Danmark har mange smukke egne, og hvad er så min favorit? Det er lige så klippefast som den gode bornholmske granit. Bornholm, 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 du min dejlige ferieø. Bornholm, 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 med den herlige Østersø. Det er store læsle. Det er sgu ikke, hvad han laver. Så har han stoppet med at ryge, og så er det gået helt. Velkommen her til Bornholmerboden. Det er dejligt, det er folkeligt. Lige herinde kan vi få røde pølser og kondivand. Øj! Det skal flette. Der skal flettes. Der flettes. Ikke helt. Silleben. Sindegas. Fej, tag. Fil. Hvad er ved vores vej her? Har vi sejlet det gamle lort? Ja, bare lidt væk. 51. Hvorfor man ikke den del? Nej, det er det så. Ja, det er det. Så er det Nå, men igen! Jan A skal vi have. Nu ser du noget mere. Nu står jeg i postkasse. Jan C. Det er nok et af det. Jamen, det må være det, for det var sådan. Ja. Nej, jeg vil fanden rende med en grill. Der er så rart i havnen, når sommersolen lærer, og kassen her i favnen, jeg ønsker ikke mere. Så trækker jeg med iver, den væser og den piver. Jeg drømmer lidt og synger lidt, men hvem er det jeg ser? Spil en polka, spillemand, vis nu rigtig hvad du kan. Ene rytme i, det kan vi lide. Tryk på alle knopperne, der er fart i krabberne. Bare hiv og træk, som skipper skræk. I hvor han spiller, i hvor han